Var du forfærdelig, Nicole? Okay. Så er det så spørgsmålet, og det er spørgsmålet til 50.000 kroner, om det er... Er du glad i dag? Din Peter Plys-stime. Ej, hvor er du mærkelig. Ej. Det var dit hoved. Ej, Nicole, kig lige. Bare lige en sidste gang og lav et sjovt hoved. Kig lige. Ej, det var dit. Hvad er det for noget morgenhår, du har? Du ligner en emo. Okay, nu gider jeg ikke filme dig mere, Nicole.